Hej alle sammen og velkommen til den her video. Først skal jeg huske at nævne, at den her video er betalt og sponsoreret af EF. I dag der skal jeg lave en video, hvor jeg svarer på jeres spørgsmål omkring min sprogrejse. Det er sådan helt lol at sidde og filme den her video, fordi jeg har filmet præcis en her video før, men det er bare sådan snart 4 år siden nu, da jeg var på sprogrejse sidste gang. Den kan jeg linke til nede under, fordi der snakker jeg nemlig om en anderledes sprogrejse, eller sådan, det er en helt anden aldersgruppe, og sådan, det er meget 2 forskellige ting, føler jeg. I den her video, der skal jeg simpelthen snakke om, da jeg var i London, som ikke er så lang tid siden. Jeg tror, det er på det her tidspunkt, at jeg filmer den her video, der er det nok sådan 1,5 uge siden, at jeg kom hjem eller sådan noget. Og jeg var i London i en måned. Fuck man, jeg savner det så meget, og det var så fedt. Jeg har egentlig bare stillet jer nogle spørgsmål på min Instagram, fordi det tænkte jeg var nemmest sådan at gøre det på den måde. Det var også det, jeg gjorde sidst, jeg lavede sådan en video her. Men bare for sådan lidt background info, så var jeg afsted i en måned fra den 13. februar til den 13. marts. Ja, så boede jeg ligesom i London. Jeg boede omkring St. Luke's ved Old Street-agtigt, hvis der er nogen, der har været i London før, som lige sådan, ja. Så der omkring jeg boede, og jeg boede på sådan en residence sammen med andre folk fra EF. Og så gik jeg i skole på deres skole, som ligger omkring Waterloo Station. Der er en, der spørger, hvad det mest grænseoverskridende var. Jeg synes, første dag var selvfølgelig sygt nøjeren. Jeg vidste godt lidt, hvad jeg gik ind til, eller sådan, jeg havde jo prøvet det før, det der med sådan at rejse helt alene, og så skulle møde nogle nye mennesker. Sådan, det var jo det samme, da jeg var på sprogrejse sidst, så jeg vidste ligesom godt, at sådan, okay, det bliver hårdt i starten, indtil det så ikke er hårdt mere. Altså sådan, første dag er lidt hårdt. Så der var jeg ligesom forberedt mere, end jeg var sådan sidst. Jeg gjorde det, der havde jeg jo ikke prøvet det før. Men det var, ja, altså jeg synes, det var, for det første, jeg rejste helt alene derhen, og så blev jeg hentet af min transfer, og så, kørte han mig så ud til det residence, hvor jeg skulle bo på. Og man ankommer om søndagen, så man har ikke skole den dag. Så blev jeg ligesom bare sådan smidt ind på mit værelse, og så kommer jeg ind, hvor jeg skal bo, og så sidder der bare sådan 2 piger i køjesengene derinde, og jeg er sådan, hello, jeg synes sådan, ja, det var noget helt nyt at skulle møde folk og snakke engelsk, for det har jeg jo ikke været vant til før. Og de var bare mega søde og sådan noget, og ja, jeg havde nogle virkelig søde roommates, men det skiftede meget, fordi at man kan jo være der mellem 2 uger til et halvt år eller et helt år. Jeg er ikke sikker. Jeg tror faktisk godt, man kan være der et helt år. Folk kommer og går på forskellige tidspunkter. Så jeg endte med at have nogle forskellige roomies. Så havde jeg en, der var der fra start af til slut. Nej, så man lærer ligesom folk at kende, sådan dem man bor med, lærer man virkelig godt at kende, så det er nice, hvis man får et godt forhold til dem. Så lærer man også folk at kende i ens klasse og på skolen, og sådan folk er bare mega friendly, altså sådan det er virkelig nemt, sådan du kan sagtens bare gå hen til en random og være sådan, hej, hvor er du fra? Og sådan, altså det er virkelig, virkelig nemt at få bekendtskaber og sådan noget. Så det skal man slet ikke være bange for, fordi folk er jo søde, altså folk er der jo for at få venner og for at lære engelsk, så sådan, ja. Men ja, det mest grænseoverskridende var helt klart, da jeg sådan ankom og skulle gå ind på mit værelse og sådan begynde at sådan introducere mig selv på engelsk, og sådan, når man ikke er så sikker i sproget endnu, og sådan, det er jo ikke, altså, jeg kan jo sagtens snakke engelsk, det er ikke det, men sådan, det er bare noget andet, altså sådan, det har også været meget fedt at lære det der med sådan, at kunne prøve at få hele, altså sådan, det er lidt et projekt at skulle prøve at få ens personlighed ud på engelsk. Altså sådan, selvom at jeg kan jo godt snakke engelsk og sådan noget, mit ordforråd er begrænset. Men så, ja, altså jeg tror lidt, det er svært at være præcis den samme person på et andet sprog. Det var det i hvert fald for mig, altså at skulle få hele min personlighed ud. Det der med sådan, hvordan er man sjov på et andet sprog. Altså sådan, hvordan, altså sådan, fordi tingene skal gå lidt hurtigere og sådan. Det var lidt en udfordring. Det føler jeg nok var den største udfordring for mig. Altså sådan, ja, ligesom at skulle præsentere den jeg var på et andet sprog. Men jeg lærte super meget af det. Så jeg der ser med, så vil jeg nok anbefale at være der i længere tid, end jeg var i hvert fald. Jeg tror ideelt set, vil jeg gerne have været der i sådan 4 måneder eller sådan noget, tror jeg. Fordi der får man også mere ud af det. Du får mere ud af det, jo mere du er der. Fordi sådan, jeg snakkede engelsk 24/7, fordi der var en anden på skolen, som var fra Danmark, en pige, og hun var også mega sød og sådan noget. Men vi sad også og snakkede engelsk til hinanden, når vi sad ved et bord, fordi sådan, det gør man, altså sådan, det er ret uhøfligt at sidde og snakke dansk, sådan, så andre ikke forstår, hvad du siger. Så jeg snakkede engelsk 24/7. Okay, der er mange, der spørger sådan, hvordan har du mod til at rejse alene? Hvordan tør du? Var det akavet til at starte med? Grunden til, at jeg tør, er lidt fordi, jeg tænker sådan, hvad er det værste, der kan ske? Altså hvis man virkelig tænker sådan, worst case, og jeg føler sådan, worst case scenario for mig, det vil være sådan, okay, jeg får ingen venner. og det er altså urealistisk, vil jeg også godt lige sige. Men det vil være worst case for mig, der vil jeg være sådan, okay, lad os sige, at jeg får ingen venner. Og så tænker jeg, okay, så hvis jeg ikke får nogen venner, så er jeg stadigvæk i London, så kan jeg stadigvæk tage rundt og se byen, og sådan, altså sådan, jeg prøver bare at tænke sådan i worst case. Det ender jo aldrig med at være worst case scenario, altså sådan, det er meget sjældent, at det gør det. Og sådan, ja, bare tænke sådan, hvad er det værste, der kan ske egentlig? Altså sådan,
ja, og sådan, du rejser væk, men du kommer også hjem igen, og sådan, det er nok lidt sådan, at jeg fik mod til at gøre det, og sådan også bare, jeg føler bare, der skal bare ske noget nyt nogle gange, og så sådan noget bare det fedeste. Og så det der med, om det var akavet til at starte med, nej, det synes jeg ikke. Det er selvfølgelig lidt en speciel vibe, sådan der første skoledag, når man kommer op og sådan sidder i et lokale med sådan en masse andre, der også er helt nye, men sådan, der er alle jo seriøst bare samme sted. Altså sådan, der begyndte jeg også ret hurtigt at sådan, bare snakke med ham, jeg sad ved siden af, og være sådan, og hvor du er egentlig fra, og sådan. Så sidder man bare og snakker lidt om det, og sådan, er du også fucking nervøs, sagt det. Altså sådan, okay, så er der en, der spørger, om jeg kommer til at holde kontakten med de venner, jeg fik. Ja. Det vil jeg da håbe. Det er i hvert fald planen. Altså selvfølgelig er det lidt... Altså det er jo ekstra svært den her gang, fordi da jeg var på sprogrejse på Malta, der fik jeg venner fra Danmark, og vi bor så helt forskellige steder i Danmark. Ikke så meget mere. Nu er vi sådan nogle af os flyttet og sådan noget. Men ja, og dem mødte jeg altså for 4 år siden. Til sommer er det 4 år siden. Og vi er stadig venner i dag. Altså sådan, vi har en vennetatovering. Sådan, de er virkelig bare mine venner for livet, dem jeg fik på den tur. Det er meget specielt, de venskaber, man får, synes jeg. Hvor det er, at her, der er det noget helt andet jo, fordi folk er så spredt. Folk bor jo alle mulige steder i verden. Nogle af mine bedste venner, de er fra Chile og Mexico. Og det er så langt væk. Ja, og så fik jeg også nogle andre venner sådan fra Tyskland og Østrig og Holland og sådan, hvor det ligesom er lidt nemmere, men sådan, ja, og Sverige. Men i hvert fald så er planen der at holde kontakten, og jeg tror også bare, at man altid ved, at man har hinanden. Altså sådan, jeg vil altid vide, at sådan, hvis jeg nu skulle tage til Holland om sådan 4 år eller et eller andet, så vil jeg da helt klart skrive til hende, jeg kender fra Holland, og være sådan, hey, skal vi drikke en kaffe? Eller sådan. Jeg tror bare, at det er sådan meget naturligt, og så har man ligesom bare hinanden-agtigt. Jeg tager faktisk til London her på onsdag, og der skal jeg så bare være der i en uge og ses med dem, jeg kender. Det er fordi, jeg har mange venner, der stadigvæk er derovre nu, og der skal være der helt indtil juni. Så jeg vil bare gerne udnytte, at de ikke er så langt væk, fordi mange af dem er fra Chile og Mexico. Så jeg vil bare gerne udnytte, når de ligesom er tæt på. Så derfor tager jeg til London på onsdag, skal være sammen med min uge. Og så senere, der tager de til København og besøger mig. Jeg har allerede bestilt billet. Det er 2 af mine venner derovre fra, som er fra Mexico og Chile. Mange af os har snakket om at mødes i sådan Barcelona eller et eller andet, bare sådan alle dem, der kan, og så bare sådan tog ferie sammen. We move. Okay, så er der også en, der spørger, var du i skole? Og jeg forstår godt, hun spørger, fordi at jeg filmede ikke noget, fra da jeg var i skole, mens jeg var afsted. Det er acknowledged, jeg ligesom overhovedet ikke. Men jo, jeg gik i skole. Man går i skole 4 timer om dagen, tror jeg. Cirka 4 timer. Og så varierer det fra, om det er fra klokken 9 om morgenen af, eller om det er fra klokken bare de 2. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Cirka deromkring. Så det skifter ligesom hver dag. Og det synes jeg er mega fedt. Jeg kunne bedst lide at have timer om morgenen, fordi så føler jeg, at jeg kunne få mere sådan ud af dagen, fordi at ellers kunne jeg godt finde på bare at sove længe, og så kunne jeg ikke nå at lave så meget andet, sådan, altså når vi havde eftermiddagstimer. Jo, jeg gik i skole, og det fungerer sådan, at man tager en sprogtest hjemmefra, og så har man en lille samtale med en lærer på skolen. Det lyder mere voldsomt, det er det overhovedet ikke. Det er bare sådan, man går rundt. Første dag, der laver man sådan noget intro-halløjse, og så går lærerne ligesom rundt, og så tager de bare lige en til siden, og sådan, så snakker de bare med en, og så sådan, ser de, at niveauet ligesom passer på, hvordan man taler og sådan noget. Så man bliver ligesom opdelt, så jeg kom på et niveau, og så kan man også rykke op og ned derfra, medmindre du er på et højst niveau, så kan du rykke op. Og min lærer, ikke også? Ej, jeg kunne så godt lide min lærer. Han var virkelig, virkelig nice. Og sådan generelt, så hører jeg bare kun godt om lærerne, altså sådan på skolen. De er så søde, og jeg husker præcis det samme, da jeg var på Malta. Der havde jeg også en mega sød lærer, altså sådan, ja, og det er bare vigtigt sådan noget, altså sådan, også for at man føler sig tilpas og sådan nogle ting, så sådan, det var virkelig nice. Og sådan, skolen er også bare mega hyggelig. Jeg troede lidt, den var større, det ved jeg ikke, hvorfor jeg troede, men sådan, jeg kunne egentlig godt lide, at den var sådan, ja, lille og cute, synes jeg i hvert fald, den var. Måske var den ikke så lille, vel, men ja, fordi den havde faktisk sådan 3 etager, tror jeg. Men ja, I kan se nogle klip fra skolen her. Det er faktisk nogle af mine venner, der har filmet det, som stadigvæk er derovre, fordi jeg blev syg, så jeg var ikke i skole sådan 3 dage eller sådan noget. Til sidst, så jeg kunne ikke rigtig lige filme skolen. Hvilken alder havde dem, du rejste med? Okay, jeg er faktisk ikke sikker på, hvor gammel man kan være. Altså jeg kan sige lidt sådan, den alder folk havde af dem, jeg blev venner med. Jeg er selv 21. Mange af dem, jeg blev venner med, var sådan mellem 19 og 25 år. Faktisk. Det var sådan en blanding af det, så man kunne ikke rigtig mærke aldersforskellen, fordi jeg føler lidt, specielt når man rammer 20'erne, så er det bare sådan lidt, nej. Altså sådan, man udvikler sig selvfølgelig meget, men sådan, der er ikke så stor forskel på sådan modenhedsmæssigt, hvordan man er, og hvilke interesser man har, og sådan nogle ting der. Det var i hvert fald den alder, de havde, dem jeg blev venner med. Så er der en, der spørger, hvordan det var at bo sammen. Jeg synes, det var så fedt. Altså sådan, jeg elsker sådan noget, fordi altså jeg boede på værelse. Til sidst, der endte vi med at have et fuldt flat. Jeg boede på et værelse med 4 køjesenge. De var
alle sammen fyldt. Kun piger selvfølgelig, men bor kun sammen. Piger, og så drenge bor sammen. Så vi var 4 piger inde i vores multi-room. Og så var der et andet værelse, som var et twin room, hvor der var 2 andre piger. Og så deler man ligesom køkken, og så er der 2 toiletter. Og det var fucking nice. En af mine sådan, bedste venner, hun boede ned under mig, så sådan, ja, så kunne man bare hele tiden gå ind til hinanden. Og sådan, ja, så lærte jeg også hendes roomies at kende. Og sådan, ja, og så kendte jeg en anden en, som der boede sådan 2 etager over mig, og sådan, det var bare sådan en virkelig fed vibe, det der med sådan, at så kan man bare gå rundt og sådan besøge hinanden, og sådan, det var så fedt. Jeg savner det så meget lige nu, når jeg så snakker om det, så er jeg sådan, jeg savner det. Jeg savner også bare at være omkring mennesker hele tiden og sådan noget, det var så fedt. Jeg havde i hvert fald en fantastisk tur, altså, og jeg ville ikke bytte det for noget som helst, og det var virkelig, virkelig en god beslutning at tage afsted. Virkelig, virkelig taknemmelig, og virkelig glad for de mennesker, jeg mødte. Altså, det var virkelig bare nogle gode mennesker. Altså sådan, også min aller sidste dag, den betød også bare virkelig meget for mig. Der havde nogle af mine venner også planlagt, at vi skulle, sådan, så havde de bare booket, sådan, at vi skulle ud og stå på skøjter og sådan noget, og det vidste jeg ikke. Og jeg græd sådan lidt, imens jeg stod på skøjter og sådan noget, fordi at jeg var så ked af det, hvor jeg skulle hjem. Så sådan, det var virkelig en speciel dag. Og så havde de også planlagt et bestemt sted, vi skulle ud for at få burger, fordi at de vidste, at jeg godt kunne lide burger og sådan noget. Og så stod jeg lige og halvgræd lidt, og så var der en, der gik ind i et supermarked, og så købte han lige en chokolade, og så var han sådan, her noget chokolade, fordi jeg kunne sige, du er ked af det. Min anden veninde, hun gav mig et armbånd, som hun også selv har, sådan, så der vi matcher, og sådan, altså folk er bare next level, føler jeg. Altså de var så søde, altså virkelig, jeg har bare mødt nogle virkelig, virkelig nice mennesker, som betyder virkelig meget for mig. Det er jeg meget taknemmelig for, og det er også meget sådan bittersweet, det hele, fordi sådan, det er lidt sjovt, at man sætter sig selv op til, altså sådan, du tager afsted, og du ved, at du kommer til at møde mega mange fantastiske mennesker. Altså sådan, det vidste jeg da godt, at jeg kommer til at få nogle gode venner. Og man ved også, at man skal forlade dem igen. Altså sådan, men man gør det alligevel, og det er jo stadigvæk det hele værd. Og måske det er også det, der gør det fedt, eller sådan, gør bare, at det får en ekstra betydning i hvert fald. Fordi sådan, ja, altså jeg tror ikke, at de har indset endnu, at sådan, der er nok nogle af dem, jeg måske bare aldrig nogensinde kommer til at se igen. Og sådan, det er bare virkelig trist, altså. Men man vil bare heller ikke have været det foruden, og det er også bare det, der gør det virkelig specielt. Og sådan, så er der også nogen, jeg kommer til at se igen, ved jeg. Men sådan, det bliver i hvert fald hårdt, når der er de venner, jeg har, Chile og Mexico, på et tidspunkt skal hjem igen. Fordi sådan, det er langt væk. Men ja, i hvert fald, så vil jeg bare sige, at hvis, som jeg også sagde i min anden video for nogle år siden, hvis du sidder og overvejer at tage på sprogrejse, men du ikke ved, om du skal gøre det, så er det her dit tegn. Gør det. Jeg er sikker på, at du ikke vil fortryde det. Det er en virkelig god investering, føler jeg. Jeg har lært så meget, og det har givet mig så meget, og det ved jeg, det har. Altså sådan, jeg er blevet meget mere åben. Det er ikke fordi, jeg er vildt genert eller noget, eller nogensinde har været vildt genert. Jeg ved, at det er det, der har fået mig til at være meget mere åben og være meget mere sådan komfortabel og sådan. Jeg er ikke rigtig sådan bange for at møde nye mennesker mere. Jeg er ikke så bange for at gøre ting alene og sådan komme mere sådan ud af min comfort zone, fordi sådan, ja, at sådan, det er hvad det er, og sådan, så svært er det ikke at møde nye mennesker. Og sådan, jeg ved det ikke, jeg føler virkelig, virkelig, det har givet mig meget. Jeg anbefaler det 100%. Husk at tjekke beskrivelsesboksen. Der er i hvert fald nogle nyttige links nedenunder til jer, der er interesseret. Også nogle pristilbud og sådan noget. Og husk, man kan jo tage mange steder hen med EF. Der er mange muligheder. Tusind tak, fordi I så med i den her video, og så ses vi bare med.